og så nogle lægter på taget der, mm-hmm. og så fandt jeg nogle af de der, nu kan jeg ikke, eternitplader hedder det, ikke? Mm. Sådan nogle bølgeplader, ja. Der, som man kan lægge i forlængelse af hinanden. Så havde jeg et tag. Du er heldig, du kunne finde alle de ting. Ja, så, hvad? Du er heldig, at du kunne finde de der ting. Hvis jeg ikke havde fundet det, så havde jeg fundet nogle andre ting, nogle pandeplader, som de hedder, sådan nogle metalplader, ikke? Som også kan føjes ind i hinanden, ikke? Men det var der ikke noget af. Der var nogen, men ikke nok til at tage. Den brugte jeg så til syd til den ene ende af huset, der lavede pandeplader, altså. Som jeg bankede på den der konstruktion med søm, ikke? Altså, meget primitivt. Og det kostede ikke noget. Søm kostede. Det var det, der kostede. Det var søm. Værktøjet havde jeg med hjemmefra. Jeg havde en lejlighed i Vandløs i begyndelsen. Ikke? Ja. Fordi ja, det var meget usikkert. Ligesom med Christiania der, så var det meget usikkert, om man overhovedet kunne få lov til det. Man står jo ikke bare ude på en mark og bygger et hus og tænker, gud, nej, det kan man da ikke det her. Men altså, det gør man jo ikke bare. Det har man jo lært af. Mm. Skal følge lovgivningen og sådan noget. Ja. Og så gjorde jeg det bare alligevel, fordi jeg var anarkistisk indstillet og sagde, at jeg ville skide på deres lov. Ikke? Så må vi tage skraldet, ikke? Og sådan er det jo også i sådan et lovsamfund her. Man kan bygge alt muligt op, og så kan man få påbud fra staten eller kommunen, og så siger man, fuck ja, ikke? Og så kommer der en man kan trække det i langdrag, ligesom vores udlejer der. Ja. Man kan bare blive ved med at lade være med at betale. Og så til sidst, så opgiver man, og så betaler man det selv. Ja. Jamen det gør man jo, for man, altså, din nabo kan jo ikke leve uden komfur. Det er dybt uretfærdigt. Ja. Det er jo det, man betaler husleje for. Det er for, at han skal leve op til sin forpligt. Altså det gør han ikke. Det synes han selv, han gør. Fordi han har jo ret. Det mener han selv. Jo, ikke? Han mener, han er sådan en flink mand. Der er I ikke helt enige. Nej, men det er bare resulteret i, at vi aldrig snakker med ham. Han har faktisk skrevet til mig, at han ikke vil korrespondere mere med mig. Han okay. vil ikke høre fra mig. Nej. Så vi er ikke i forbindelse med ham. Nej. Han får sin husleje, og så kan han ikke kræve mere. Det kan han ikke. Og så må I jo så... Ja, så kan han true mig nogle gange. Der boede en dame ovenpå, der var meget lydfølsom, og jeg kunne ikke spille noget musik, uden hun kvævlerede, så klagede hun til ham. Så troede han med, at jeg blev smidt ud, hvis han fik en klage til enden et år. Og det tog jeg helt roligt, for det kan man ikke blive smidt ud for. Det ved han ikke, men det ved jeg. Og det ved han ikke, at jeg ved. Der er meget stor beskyttelse af lejere, så... Ja, men jeg har hørt det fra andre, der har sagt, bare roligt, det kan han ikke smide ud for det der. Det er bare tomme trusler. Men han tror, han er vant til som advokat at have ret. Mm. En stakkels mand. Og det lyder så lidt som en kamp, der skal kæmpes. Mm. Det er lidt op ad bakke med ham, men okay, jeg for det meste tænker ikke på, om hvis nu er det spændende, og hvordan det, hvis jeg får mere at gøre med ham, deler indgang med ham, fordi det er lejligheden med trappen der ovenpå. Ja. Men det var... Jeg troede faktisk, da jeg gik ind, at det hele huset var... Altså, det her hang sammen. Ja, men det har jeg faktisk også spurgt den tidligere udlejer om, det ikke kunne blive lagt sammen. Ja. Så jeg fik første salen også, og der er et køkken deroppe og badeværelse. Det er jo åndssvagt, der er to af. Ja. Og det må de ikke. Eller det måtte de ikke, fordi det var et socialt boligbyggeri dengang. Så må de simpelthen ikke nedlægge. Det sagde de, og det måtte de ikke. Nej. Det kunne godt se det, men... Ja, fordi det havde da været smart. Ja, og have det hele for mig selv. Og da jeg flyttede ind, der boede en anden pige deroppe, og hun foreslog jo, at de fjernede trappen, og så lavede hendes lejlighed, indlemmede den der repo op hos hende, i hendes lejlighed, ikke? Og så lavede et trappetårn i gavlen, i stedet for, så hun fik sin egen indgang. Sådan vi havde vores egen indgang, ja. Så fik jeg det der rum derude, ville så også være til min lejlighed. Ja, så kunne du inddrage det til lejligheden også. Ja. Ja. Men det ville de heller ikke, for det koster flere hundrede tusind at lave det. En ombygning. Jeg har også foreslået, at de lavede altaner ovenpå, ikke? Ja. Det ville være
Fantastisk. Det giver så meget ekstra. De har også nogle skrue-velux-vinduer, ikke? Hvis de fik kanaber, ikke? Ja. Og altaner og kunne sidde ude, ikke? Og kigge ud over det der og se havet og så videre, ikke? Det ville jo både give en større værdi for lejeren, men det ville også give en større værdi for lejemålet. Det ville blive dyrere, ikke? Men det var de ikke interesseret i. Det koster jo. Det koster meget. Ja. Hvor stor er den her bolig, Michael? Hvad siger du? Hvor stor er din bolig her? Den er 59 kvadrat. 59, ja. Det er rigeligt, så meget. Ja, jamen altså. Det er jo det, der er sjovt nu, jeg går i gang med det arbejde. Det er jo at finde ud af, hvor meget vi egentlig bruger flere kvadratmeter efterhånden. Altså det vokser og vokser bare. Ja, jeg kunne sagtens nøjes med 30. Jeg har faktisk undersøgt nogle lejligheder ind i nogle forskellige steder på et boligselskab, og det har jeg kigget på nettet for at finde ud af. Og der findes faktisk lejligheder på 36 kvadratmeter, som er et rum, ligesom det her jo også er, ikke? Altså køkken, alle rum i et og stue, ikke? Ja. Lille stue og så et køkken i den anden ende med et toilet og bad i den ene side, det er ikke ret småt. Ja, det vil de fleste sige i dag faktisk, at det er småt. Ja, småt er godt. Det, jamen, det er de færreste, der vil have det. Jeg lavede på et tidspunkt en artikel om studieboliger. De unge mennesker ville ikke bo sådan. Der blev man faktisk nødt til. De ville ikke have 34 kvadratmeter. Nej, og så mange havde jo så fælles bad og toilet på gangen. Det kunne man ikke lege ud. Nej, men det kan jeg godt forstå. Det har jeg også prøvet, det der med, jeg lejede et hotelværelse på Sjællandsbroen, på et hotel, der ligger derude i København. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er sådan et hostel. Mm. Og der var et værelse uden bad og toilet, men fælles bad og toilet ude på gangen der. Bare et værelse, helt smalt med en seng og et lille bord og en stol. Mm. 500 kroner. Det er så også 1000 kroner. 1100 kroner for to overnatninger. Det synes jeg er røveri. For en seng. Ja, men med priserne på hotel i København, så ja, så er det billigt. Så er det billigt. Ja, ja. Men hvad gjorde I egentlig, nu du siger toilet og bad, hvad gjorde du med dine to huse i Thylejren egentlig? Jamen gammeldags etagevask. Eller en stor balje på et bål og varmt vand, ikke? Varme vand med bål var det jo i starten, men så fik jeg et gasapparat med croissantgas, ikke? Så kan man have varme vand, ikke? Jamen, og en balje, ja. Det har man jo gjort i tusindvis af år, ikke? Ja. Så det er ikke noget problem. Så var der en, der skaffede, der kom med sådan en balje, så man, det var ligesom sådan et sædebadekar, hvor man bare kunne få røven under vand. Ja, okay. Og så er man bare dækket af vand her, ikke? Ja. Det er jo der, man gerne vil være ren, ikke? Og så kan man jo bare. Så, ja. Og så har noget ekstra vand ved siden af, måske til at skylle med eller et eller andet, ikke? Jo, det finder man jo ud af. Det var ikke noget problem. Det var så nu om dagen, så har det jo bygget fælles badefaciliteter op i hovedbygningen med brusebad med automater, ikke? Så man putter en mønt i, ikke? Eller et kort. Ligesom. Jeg tror faktisk, det er med kort nu. Ligesom på campingpladsen? Badekort, ikke? Ja, ligesom på en badestand. Så nu er det meget bedre for, at jeg også har fået vaskemaskiner i hovedbygningen, ikke? Okay. Der er en masse ting, der er blevet forbedret, ikke? Det er klart. Alle har jo, man går ikke på besøg hos hinanden, man ringer. Mm. Og man har, når man går der om aftenen, så der er jo ingen gadebelysning, men man kan se det blå lys ud af alle vinduer på fjernsynet. Ja. Altså noget havde I jo så ikke? Jeg havde en, i det nummer to hus der havde jeg i en periode en stævanlæg med båndoptager, som kørte på sådan en akkumulator, som kunne køre 3 måneder på strøm der. På sådan en bilakkumulator, så kunne jeg lade den op i hovedbygningen, hvor der var strøm. Ikke? Det var det eneste sted, der var strøm. Ja. Så
Hvad med toilet fra? Det er de gammeldags, de der das. De, ja, ja. Sådan, ja, ja. Uden dør. Uden dør. Nå, okay. Ja. Jeg har lige læst det i en eller anden skrivelse om, om en, der besøgte 1970-lejren, og han kunne ikke, han kunne ikke være der, fordi der ingen døre var i lokummerne. Okay. Alle kunne se. Altså, ja. ikke forfra. Mm. Og det er meget privat for de fleste. Mm. Og jeg har været på noget, der hedder Nordisk Tingmøde, som er, jeg ved ikke, om du har hørt om Rainbow Gathering. Nej. Om det er sådan noget med nyhippier fra store byer i hele Europa, der mødes en gang om, to gange om året på sådan nogle træffer. Okay. Og der er, de har meget god, det er meget goodwill hos dem, de lejer jorden af til at holde det. Mm. Alt jord er jo ejet i verden, ikke? Mm. Så de lejer det af nogen og området der, og så der kom nu, der nogle gange kommer der 5.000 mennesker. Og de har altid sat en ære i, at når de er rejst derfra, så kan man ikke se, at der har været nogen. Alt er ryddet op. Mm. Alt er fjernet. Man kan se, at det er trampet ned, men et år efter, når græsset vokser op, så kan man ikke se, at der har været nogen. Og det sætter de nære i. Og de har i mange år lavet sådan nogle shit pit, som de kalder det. Man graver sådan en rende der, ikke? Så sidder alle og skider der på række, ikke? Bagved hinanden, ikke? Okay. Og det er der, det er det færreste, der bryder sig om det. Det skulle jeg lige til at sige. Det, ja, tror jeg er en tilvændingsproces. Sidder og laver pølser til når andre kan se det, ikke? Så nogle af dem, der slet ikke kan, de tager en spade, og så graver de et hul et eller andet sted, og sidder på sig selv, ikke? Og dækker til igen. Ikke? Det kan man jo også. Men nu om dagen har jeg fundet ud af, nu har de sgu sådan nogle toiletter med. Multitoiletter. Ja, sådan et lille by, sådan en lille transportabel skur, man kan sidde i fred. Ja. Fordi, ja, sådan er vi så meget, så langt væk fra, hvad kan man sige, naturligheden, når vi kommer. Jo, men jamen det er vi. Det er noget, der hører nok de gamle hippier til. Ja, men det er det helt sikkert. Og det er også, jeg er også selv blevet gammel, så jeg bryder mig ikke så meget om det. Jeg kan da godt, man kan bare lukke øjnene og passe sig selv. Men bare det tanken om, at andre kan se en, det. Nej, det lyder ikke rart. Men altså udendørs er det jo ikke det store problem. Altså man dækker det til. Og der er jo også nogen i lejren, der stadig har det på den måde. Jeg kender en gammel mand på 83, han har sådan en, han har et hul i jorden der, og sidder på huk og skider hver dag. Det insisterer han på, altså, fordi det lyder som om, der er faciliteter til det, om ikke andet end sikkert i fællesbygningen. Så skal man jo gå, og hvis der er ingen, der gider at gå 300 meter, når du skal skide, altså. Og hvis man ikke har sit eget. Men de fleste har deres eget multitoilet. Ja. Der er også nogle enkelte, der har vandklosset. Okay, det er der godt nok. Ja. Der er ham der Buber fra TV2, han var der oppe en gang. Der er faktisk en udsendelse, hvor han var på besøg i lejren der, og så var han hos en, der havde sådan en multitoilet, og var han blevet instrueret i, hvordan han skulle gå ud om natten der. Og det kunne han ikke. Ingen gang om natten. Ja. Fordi der var en lort i spanden, ikke? Fordi der var andres lort i spanden. Mm. Der, ikke? Og så han gik over til ham. Han vidste, at der var en, der havde et vandkorset, og spurgte, om han måtte låne det. Så har jeg gået og holdt sig ind, så jeg kunne lukke det, og det fik jeg lov til. Og jeg har været i lejret af en eller anden grund, så når jeg så det meget ofte været sådan, at når jeg er i lejret, så skal jeg skide. Det er enormt mærkeligt. Mm. Og så har de godt nok et fælles toilet nu, og det er også et gammeldags med spand, ikke? Mm. Så vidt jeg ved. Nej, der er sgu et vandkloset også, okay. I sådan en skurvogn. Men så var jeg en anden ende af lejren der, så vidste jeg, så var der nogen, der havde et multitoilet, ikke? Sådan moderne et. Mm.
som jeg har lugtfrit. Og, ja, det er det jo. Det er fint. Rigtig ja, fint. Ja, det er. Men hende der ejede huset, hun sagde, jeg vil sgu ikke fjerne din lort. Og jeg fatter det, altså ikke sådan en holdning fatter jeg, men det er nogle gode venner. Og så ved jeg, at naboen han har et vandklosset. Så gik jeg over og spurgte ham. Ej, jeg vil meget nødig låne sit toilet ud. Hvad for noget? Altså, jeg forstår det ikke. Det lyder godt nok. Ja, sådan er der nogle mennesker, der har det. Toilettet, det er mit, jeg vil ikke have andet der bruger mit toilet. Men så sagde han så, for en gang skyld, så okay. Jeg sagde, ja, så må jeg jo sætte mig herude. Lige ved siden af, fordi jeg, eller også jeg skider i bukserne. Nå, men så fik jeg allerede noget. Så fik du lov. Åh ja, der er der godt nok blevet meget privat, så kan jeg fornemme. Jamen, det er først, altså, det ændrer sig jo alle veje. Ja, det gør det. Også derude. Men altså, der er jo en helt ny bevægelse, der er begyndt med, altså med multitoilet og sådan noget, er jo også et spørgsmål om bæredygtighed. Ja, men der er også nogen i lejren, der har det, af flere. Ja. Der var en anden, jeg kendte, han havde et meget, altså han havde et meget fint toilet. Jamen, de er jo fint, de der, altså, der er jo ikke noget. Nej, det koster bare. De er lidt peberede, ja. Det er ikke billigt. Nej. Man kan også få sådan et toilet, som brænder det af, så der bare aske tilbage. Okay. Så der slet ikke er noget affald, der er en askeskuffe. Det, du laver din pølse der, og så falder den ned på en plade, som med hjælp af elektricitet varmer den op, så den bliver helt udtørret, og så al fugt fordamper, ikke? Og så brænder det organiske indhold, og så bliver der bare aske. Det er da også smart. Ja, det er meget, meget smart. Og jeg synes, jeg kan stadigvæk ikke forstå. Og det er der mange afrikanere og andre, der heller ikke kan forstå. Tænk en gang i de her vestlige lande, der bruger man drikkevand til at skide i. Det gør man stadigvæk. Ja. Og der er mangel på drikkevand, ferskvand i verden. Og vi sidder og skider i det hver dag. Forurener det. Selvfølgelig kan man rense det og så videre, men det kræver også energi. Og ressourcer også, ja. Ja. Så det undrer mig det meste af mit liv. Man ikke har ændret på det i nybyggeri og bygget nogle toiletter, som er bæredygtige. Ja. Og som det er på forskellige måder, som multitoiletter, hvor man kan bruge produkter bagefter, som man jo også har gjort i tusinder år. I Kina, der har man jo brugt menneskelort til gødning, til grøntsager. Jeg ved, i min barndom, der havde min skolekammerat, min sidekammerat, og hans forældre havde et sommerhus i Høsterkøb. Og de havde der lokumspanden derude i jordbærbedet. Altså ikke direkte, men nedenunder. Og så var der meget store jordbær i jordbærsæsonen, fordi der er enormt mange kulhydrater i lort. Ikke? Og det var der ikke nogen, der... Det var der... med bløde på, ikke? Men det er man gået væk fra, fordi det er usundt, ikke? Menneskelort til at så sidde og spise det og det passer jo ikke. Altså, da jeg boede i lejren i begyndelsen, der havde vi en Freja-mult, som var bygget af et professionel firma, der byggede sådan nogen der. Og der kom vi jo både vores lortespand i, og så grøntsagsaffald og alt muligt andet organisk affald. Og så var den bygget på en måde sådan, at det der, det gled langsomt ned, og så blev det omsat, og så var der en luge nede i bunden. Og der kunne man hele tiden tage fra, og det var fuldstændig omsat til muld. Okay. Der er ikke noget i vejen. Nej. Ja, sådan noget kompost, det får en meget høj temperatur. Det bliver meget varmt, og så bliver alt dårligdom, det bliver slået ihjel i den der varme der. Så det er fuldstændig fri for sygdom eller noget som helst skadeligt. Det lyder da som en god investering. Ja. Så der er mange måder. Ja, det er der. Men så havde lejren en guldsodepidemi en gang. Så fjernede myndighederne den der mult der. Okay. Så var man bange for det. Ja, man var bange for det. Det spredte det. Ja.
det var fuldstændig overdrevet og totalt overdrevet. Der var en, der fik guldsort. Okay. Og så blev hele lejren lagt i karantæne, så hele sommerlejren den var lukket for gæster. Var det en, der var smittet før vedkommende kom? Hvad? Var det en, der var smittet før vedkommende kom, eller var det en, der var blevet smittet? Det kom fra en babys lorteblæ. Ja. Fandt det ud af. Og så fik moren guldsort. Og så var der ingen andre, der fik det, men der, fordi det var rædselsslagen for, at det skulle sprede sig, og folk kom ind og fik guldsort, og så bragte ud i samfundet. Så hvis folk de tog på ferie i lejren, så kunne de ikke tage ud igen. Ah. Det var der mange, der grinede af, for så kunne de ikke passe deres arbejde. Så kunne de sende, jamen vi må ikke forlade lejren, så vi må blive her. Vi har karantæne i 3 måneder. Det var sådan en forløber for corona, I havde der. Ja, så havde de, så var det lovligt fravær. Så de kunne ikke blive fødet på det. Der var blandt andet, jeg ved det fra en, der var fisker i Hanstholm. Han grinede, fordi han kunne ikke, han vidste godt, hvis han tog ind, så kunne han ikke rejse derfra igen. Så. Det var sjovt, hans arbejdsgiver ikke sagde, men kan du ikke tage ind? Nej, det kunne han ikke, fordi så var han jo, kunne han risikere at smitte sin arbejdsgiver og sin arbejdsgiver. Ja, det er jo klart, det har de jo ikke lyst til. Er der noget andet, du mangler? Nej, det er der faktisk ikke, Michael. Jeg tror, du har været rigtig godt omkring det. Okay. Som jeg sagde til dig, jeg slår lige den. Som jeg sagde til dig, så er jeg i gang med at skrive. Jeg er lige i gang med et andet kapitel lige nu. Men når jeg kommer til det her, så skriver jeg en historie sammen om dig. Og de oplevelser, du har haft. Og så mailer jeg til dig. Så jeg vil høre, om du mailer dig. Slukker lige. Ja.